Denne gamle jordmor var rigtig af den gamle skole. Hun ville have, at børnefødslerne skulle foregå oven sengen. En anden kone skulle sidde med den fødende på knæet, og i den tilstand og stilling skulle hun så føde barnet. This is not what killed Frederikke, though, but rather her generally weak and sickly constitution, probably aggravated by emotional strain. Jeg græd, men hun trøstede mig med, at hun ikke skulle dø endnu, for hun ville så gerne leve med mig. They had been engaged for 3 years. All that time suffering, separation, sickness and poverty. Now they had finally arrived in a fairly good situation, with John, house, animals and seed in the ground. Første vise, jeg optegnede, bliver altså den om en jøde, der gik til Hellesland. En jøde gik til Hellesland. Han kom der til forlis. Han vidste, hvad skulle hændes ham. Han var dog ej så vild. Der gik to skytter ud på jagt at jage sejlen hen, men jøden havde ej det i agt. De havde mod i sin. Den ene skat, den anden hun, som førte jagten an. Take
han var død. De lavede deres øren til og lyttede deroppe. Og munden den var ganske stille, og hjertet stille lå. De gav ham med et fodestød, så lig du der, din hund. Du siger ej, hvad der er sket. Du holder nok din mund. Kære herr professor. Jeg har været hos en gammel kone, som foruden at være døv rystede så voldsomt, at hun næsten ikke kunne tale. Hun stod lige op af mig for at sige mig til, og jeg kunne da ikke undgå at blive selv så gennemrystet, at jeg knap kunne skrive. Hvert øjeblik fik jeg et puff. Og samtidig var hendes hoved i næsten umiddelbar berøring med mit. Hun gav sig til at ælte dig. Og alt imens, som hun æltede med de gamle knoklede hænder, der var næsten vandskabte, kom hun hen og sagde mig nogle vers til. Hendes navn er Johanne Tyesdal. Og de kan se, hun har bevaret meget
sjældne tradition. Første tur omfattede kun fire mennesker, og var da egentlig at betragte som en prøvetur. Vi gik over til Willendrup og tog billeder af en gårdmand der, Rasmus Pedersen, som havde fortalt mig nogle sagn. Så gik vi til Mejlby og tog Margrethe Jensdatter. På hende blev der ofret to plader. Så gik vi til Hornslet Mark og tog Rasmus Pedersens søster, Kirsten Marie Pedersdatter. Og endelig kom vi til Torsager, hvor vi overnattede hos provsten, som var meget elskværdig imod os. Så gik vi ned til Rostved og fik Anders Jørgensens sams taget. Det var et særligt godt billede, vi fik af ham. Og så tog vi hjem. Dages forløb tog vi ud igen og fik da på den anden tur billeder af Karen Kirstine Pedersen i Ejt, Peder Andersen Bjerregård i Brandstrup og Lavrine Sørensdatter i Højbjerg. Nu måtte vi gøre et godt omsving op til Lundø, og der tager Christen Nielsen, Else Pedersdatter og Ane Dorothea Pedersdatter.
A significant message from the outside world came in 1940 in a letter from Percy Grainger, the Australian pianist, composer and collector of folk songs. Oh, it's for my summer's again.